Kører den over. Simon, du har ikke en hestebøde? Jeg har en hestebise. Det kan godt være, du bare ikke kan mærke, hvis man griser ned på. Eller hvad? Ej, jeg har vel også en sikkerhedsafstand, når jeg skyder på hinanden. Ja, jeg kom ind der. Ikke for lidt om, ikke? Nej, det sker der meget. Er det det her, det er sådan noget, man bruger hakker med? Simon, det ikke? Det dækker meget. Simon, jeg lover dig. I mangler en ting, før det bliver helt rigtigt. Ikke? I mangler krigsmaling i ansigtet, dem der har bare hud. Ikke? Du er for varm, Christian. Jeg er for hot. Du har ikke taget kæresten med som lokkedue til at skyde på. Hun er derhjemme. Det er svært at se noget mørke nok. Det må optage, hvad den kan.